2 minutter tilbage. Du siger til stop. Jamen, du må godt lige komme helt ud der. Når det er 50 sekunder, så skal vi bare have det over i skålen. Kan vi gøre det på 30? Det kan vi da. Jeg kan slet ikke være i mig selv. Er det ikke det her, man træner for? Kom så, Risotto. Det dufter rigtig godt. Kom så, blev så færdig. 60 sekunder tilbage. Ja, tak. En til hver dommer. Sådan der. Ups. Og bare forsigtigt, de må ikke gå i stykker, så er vi fucking døde. Yes. Vi skal holde vores her. Ja, yes. Kan vi vente på 60? Kan vi nå det? Vi har 60 radikalt. 60? Nej, 50, 30. Ja. Har vi nogle urter til at lægge ovenpå? Nej, jeg henter. Jeg henter. Du henter. 30 sekunder. Ja, tak. Ja, tak. Vi skal bare kaste noget på. Så river du bare citron. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkkener. Blot hold. Nej, undskyld. Godt arbejde. Kæft, man. I skulle have hænder ned i den danske muld, nemlig svampe. Det har tidligt vist sig herinde i Masterchef, at svampe det er noget af det, vores deltagere har rigtig svært ved at arbejde med. Så vi glæder os til at smage. Og grønt hold, vi starter med jer. Hvad har I lavet? Vi har lavet wontons med fyld af svampe og gris, og så med en svampesauce til. Grønt hold, en fin ret at se på. Indbydende. Man har lyst til at gå i gang med. Det var det, jeg sagde. Der er nogle steder, jeg synes, at dejen, den er lidt tyk i samlingerne. Og det vil sige, at der er lidt rå mel, i hvert fald en af dem, hvad jeg lige fik. Ellers synes jeg, det er en god idé. Pas på med de her gode fonger, vi har herinde, når I reducerer så meget på dem. Så er der kollagen i, det vil sige, det er de her stivelse, det der bliver sådan let geleret, der ligesom sætter sig rundt på læben og sætter sig op i munden. Pas på med at reducere for meget ned, fordi at når dybden tager over, så de der små, fine nuancer af smag, som man nogle gange har i en ret, de forsvinder. Jeg synes, den her, den er lige reduceret for kraftigt. Ja, den blev kraftigt. Og man kan sige, når der er et potpourri som 8-9 svampe, og I laver en ret som den her, så bare øs godt med svampe på, ikke? Det skal bare være svamp og mere svamp. Sådan. Morten og Mia Maja, jeg synes også, det er modigt, de bænder an med så meget, som I gør. Jeg kunne sagtens sådan følge jeres idéer, og der er også noget af det, I sådan får løst rigtig godt. Der er nogle ting omkring mængder og smag. Altså den her sauce, hvis det var en wonton, og så med så kraftig en smag på saucen, der skulle den måske egentlig bare have været serveret i en lille skål, til at man kunne dyppe i. Det er ikke helt skidt, men det er heller ikke rigtig godt. Jeg havde faktisk troet, vi ville få mere ros for det, vi har lavet, hvis jeg skal være enig. Ja. Guldhold, hvad har I lavet til os? Vi har lavet en efterårsskovbund af en svampesuppe med friteret grønkål. Guldhold, spændende tilgang, spændende overskrift på retten, det her med skovbunden. Smagen er ikke så meget skovbunden for mig. Smagen er måske lidt mere gris, faktisk. Fordi den har sådan ligesom meget mere sådan protein-kødsmag, end jeg har sådan en rigtig skovbundssmag. Men jeg har aldrig smagt en skovbund. Nej. Jeg synes, det er nogle sjove ting, I laver. Sellerien med de her ristede selleri, der kommer ned i, giver en god sådan effekt og en god smag. Men selve smagene i jeres svampe, jeg ved ikke engang rigtig, hvad det er. Creme, suppe, det bliver sådan meget diffuse for mig. Jeg kan rigtig finde ud af, hvad det er. Jeg er rigtig glad for konsistensen. Ja. Det var ikke for flydende, det er i hvert fald ikke en puré. Ja.
Gulhold. For mig er en skovbund, den er mere mineralsk i det faktisk. Den kan faktisk godt være lidt skarpere i smagene. I har sådan meget fortættet, masser af smag til stede i jeres skovbund her. Og det bliver lidt et fortolkningsspørgsmål. Men når jeg tænker skovbund, så er det mere sådan, hvor der lige er et grønt skud af det her, og så er der ellers det her lidt brune i, og så er der også lige noget, der skyder frem her. Og det var sådan noget, jeres grønkål kunne have kunnet, hvis det havde haft en lille smule mere kant. Så jeg synes faktisk, at jeres ret smager godt, men jeg mangler en lille smule præcision i den. Og jeg mangler, at svampene, når de skal spille første violinen, som det bliver sagt, så skal de skære mere igennem. Fair nok at køre det endnu mere stringent. Rødt hold, hvad har I lavet til os? Vi har lavet en svamperisotto med stegte og syltede svampe. Rødt hold. Jeg er glad for at se, at I faktisk godt kan finde ud af at lave risotto som udgangspunkt. Men det, der faktisk også er ved det for jer, det er, at I har brugt rigtig meget fond i den. I det sekund, den mister en smule varme, så går det ind og sætter sig. Det er ikke stivelsen for risen, det er lige så meget kollagenen, der går ind og ligesom begynder at definere den konsistens, der er i den her. Og den er meget dominerende. Jeg vidste ikke, der var noget med den fuck. Den er meget intens, men det var også det, vi gerne vil have frem i Ja. den. Ja. Der er masser af smag til stede i jeres. Næsten for meget, næsten for koncentreret, ikke? Men altså, ingen tvivl om, I kan lave risotto. Det var dejligt at høre. Ja, det er ikke galt. Ja. Når I laver en risotto, så for guds skyld gå med de lyse former. Altså en fjerkræform. Det kunne også være en fiskeform, hvis det var det. Fordi når I tager de dybe former på et tidspunkt, så søger risene faktisk på at få noget mere væske og koge i. Så der er nogle af risene, jeg ikke synes, der har fået nok, og så er den er for dyb. Det er virkelig ærgerligt. Ja, den dybe smag, den var da skidegod. Ja, Tak for mig. velkommen. Man kan virkelig godt mærke, at de forventer meget mere af os nu. Blåt hold, hvad har I lavet? Vi har lavet en svampetoast med syltet svampe og bacon kaviar. Blåt hold, jeg synes, det er en god idé at gå med svampetoast. Jeg tror, det var noget af det, jeg selv ville have gjort. Perfekt. Klasse. God start. Jeg synes, det er fint at også tænke protein ind, og så bacon. Jeg ved ikke, om I får fuld valuta af, hvor lang tid det har taget at lave de her perler, fordi bare små terner bacon sammen med svampene, så havde vi fået den samme smag. Vi havde sågar fået en lille smule konsistens også. Det kan godt være, at de her bacon kaviar, de er for fine til Jesper. Så. Men han sagde også i kvartfinalen. Vi Det er skal det. vise noget, vi har lært. Ja. Jeg synes faktisk, at den måde, I har lagt smagene ind, fungerer meget godt. Og jeg synes for en gangs skyld, at hele ideen med at tage noget enkelt og overkommeligt som svampetoast, som I har tiden til at lave, og så vælge at tage et element ud og lave lidt sjov ballade med det, fortrylle smagen om i en anden konsistens, så I flytter jer fra bare at lave svampemad. Det synes jeg faktisk egentlig er sjovt nok, og det passer egentlig okay ind i retten her. Han forstår vores raffinerede tilgang til bacon, modsat Jesper Koch, så det er fedt. Jeg vil sige, at svampecremen er nok det svageste. Det der med lige at løfte den med lidt citronskal, få den smagt ordentligt til, lidt peber på, altså virkelig sørge for, at kroppen i retten, den virkelig fungerer. Det synes jeg måske, man skulle have brugt lidt mere krudt på. Så jeg synes, det er svært, men godt fornemt, at vi er okay med. Ja. Jeg er bare bange for, at vi falder på, om det er for simpelt. Det var en spændende konkurrence. I lavede rigtig god mad, men også meget forskellige retter. Så de første af jer, der er direkte videre til onsdag, og dermed sidder over i morgen, hvor en skal sendes hjem fra jeres kvartfinale. Alt er spidset til nu. Alt, hvad man kan hoppe over, det er et skridt videre. Det vil være super at gå videre. Man behøver ikke altid have en mega god ret for at gå videre, og de andre skal bare have kvej til mere. Ja. Det er blot hop. Det er så fedt. Det er vanvittigt. Det er så sindssygt. Hvad skete der? Vi klarer den. Så står I altså 6 mand tilbage i kampen om de 2 sidste pladser videre til onsdag.
Og efter sådan en gastronomisk skovtur, så skal I en tur i bølgen blå. Men bare roligt, vi kaster jer ikke fuldstændig ud på det dybe, uden jeres helt egen livredder. I skal nemlig have en lille masterclass med selveste Jakob Mølle.